Hej folkens, vi begynder på YouTube nu, eller jeg gør, og vi laver noget free for all, quickscope, no-scope og trickshot, hvis man har lyst til det. Ja, fordi ham der Simonsen, han har ikke lavet nogen videoer, mens han ikke har haft. Min computer var fucked, så jeg blev lidt nødt til at ændre den. Men du ved, hvordan han fikser den igen, hvis hun går galt. Ja, det ved jeg bestemt. Jeg lærte at reset min computer, undskyld hvis min mic larmer lige nu, jeg skal lige... Når man skal gå pisse langt og så hjem til en, så er det jo slet ikke, så skal man gå hele vejen hjem igen. Oh fuck! Chok. Ja. Ja. Nej, det var ikke en Karl, der var der. Jeg skal gå 1 kilometer hjem fra en, ikke? Og så er han ikke engang hjem. Lol. Fuck dig, Karl. Gjorde du det? Ja, jeg skal gå 1 fucking kilometer, så skal jeg gå hjem. Så skal jeg gå hele hjem. Vejen hjem igen, mand. Ikke noget. Chicka bum, chicka bum, chicka bum. LOL. Trickshot! Okay, det er en ikke. Fuck dig, Karl. Lol, kan du dig, han? Det var Karl, der sådan. Jeg var ikke vant til, at Johanna lige fik kill. Nush! Karl, du sidder bare og camper, din noob. Gør han det ikke? Gør han det? Nej, gør jeg. Det bliver også dårligt til MV2, jeg er meget bedre som Black Ops 2, mand. Ja. Det er også pro. Ej, der er alle mulige inde på Call of Duty. De bliver bare ved med at skrive hacker og sige det til mig, bare fordi at jeg owner dem for groft. Ja. Fordi at når man spiller Black Ops, så er det seriøst som ingen chance for... Så bare vide en anden gang, det er okay hvis I har steady aim på nu, men en anden gang, der må I ikke, og det er no knife, Johan. Steady aim er fucking ikke for noget med det, hvis det er en fucking mus. Ja, men det, jeg har også, jeg tog det også, at jeg tog commando på i stedet for. Commando, når vi så pro til commando, så noget. Jeg tror, jeg har pro til commando. Nej, det mener jeg faktisk ikke, jeg har. Det var på inden, at der lige var en. Ej, det var no Rasmus, der knife. lige skulle gøre... Ja, nej, det skulle da ikke. Ej, det lignede det bare. Godt nok. Jeg spørger bare lige, quickscoper I, eller hvad? Jeg quickscoper. Men hvis du står rigtig tæt på, så må du godt no-scope. Selvfølgelig, det må du sgu for lang afstand. Jeg hader no-scope. Jeg fik da en no-scope der. Hvis ikke det... Okay, fuck. Hvad fanden blev... Oh my god, lag. Holy crap, jeg stank lige til at rane der. Sig mig pas på, baby. Oh fuck. Karl, din hacker. Lol. Hvis I bare ved det, hvis man zoomer ind, og så lige holder shift hurtigt, når du skal quickscope, så går det bedre. Det skal du bare vide, okay, Johan? Jeg døde på grund af dumme barrels. I hate barrels. Ikke skyd på barrels. Okay, fint nok. Okay, I to, I kan bare lige stå og kæmpe lidt, fordi jeg er nemlig pakke. Fuck dig, Simon. Okay, lad være med at skyde mig for helvede. Jeg skal nok lige være med at gøre noget. Man kan jo aldrig stole på Karl. Fuck dig, Karl. Fuck dig, Karl. Fuck dig, Karl. Fuck dig. Ice. Så står du også bare cam om det der bumperbed, så jeg bare kunne ramme dig. Eller ikke cam, men gamer, der hedder det. Følelse. Lol, hvordan kunne jeg ikke få den no-scope der? Nej. Det var sgu da elendigt, mand. Det gør bare... jeps. Det gør bare det. Det gør bare sådan, man rammer meget bedre. Ej, må jeg godt få min capax dræber? Lol, fuck dig, han. Må jeg få min capax dræber? Ja. Ja. Tager han bare lidt sådan en stealth bomber, eller hvad fanden var et eller andet. Så lige bombarderer mig, mand. Fuck, jeg har ikke noget tungt noget på. Au. Ej, fuck dig, Karl. Hallo? Ja, han er en owner lige på et tidspunkt, siden han har fået careback, men min navn bruger hardline. Gør ikke.
Nice. Au. Det der, det gør det. Bare nede i Black Ops 2, ikke? Der skal man få 5 kills for at få en UAV. Seriøst? Ja. 5 kills for at få en UAV? Ja, og så... Nej, det var 4, tror jeg det var. Ja, det giver... Hvad var det? 4? Og her i Morten, der er det... Er det ikke 3? No-scope hit. Lol, no-scope headshot. Fuck, hvor nice. Vi siger quickscope only. Okay, quickscope only. Så vil de no-scope på røven nede. Ej, Johan, din gay. Nej. Du tog mig bagfra. Din gay. Lige bagfra. Det var kun forfra, bagfra. Du gør mig. Du kan vi skal lave helikopter. Du gør mig liderlig. Jeg må lige prøve at se, hvordan Simon han quickscope. Ej, det der var ikke quickscope, det der. Men det, du kan jo ikke sige, det er hardcore. Man kan altså godt nå at zoome ind og holde vejret. Ellers vil Simon selv have været bandet for en server i MV3. Hvorfor? Som der kun var til quickscope. Simon, kan du godt huske ham der, som der gjorde det der? Jo. Uden at blive bandet. Men man må kun lige hurtigt, hvor den lige siger... Og den må ikke sige... Det må kun lige være... Det er lige meget, hvor du holder vejret, på grund af det gør ikke det sådan, når du bare zoomer ind. 2 sekunder. Lad være med at dræbe mig. Ej, fuck dig, Karl. Jeg knipper dig, Karl. Jo, han har overhældet mig i den bøsse. Jeg inviterer lige... Thomas? Nej. Han er bare aldrig online med. Har du nogensinde snakket med Thomas, Karl? Der er ikke nogen fjordknife eller knife overhovedet, Karl. Sådan. Ej, du så er der en, der fucking skriver til mig! Lol. Nederen. Det er fordi, jeg vil fucking clownfish åben, så popper min fucking Skype op, Johan. For helvede. Her er clown. Oh! Fuck. Johan, I'm right over here. Okay, det var så Karl. Det kunne jeg sådan mærke lidt. Nå, Johan, du indhælder mig sgu da din fuck. Karl, for at rulle nederen, Simon. Det tog også mig bagfra, men det er bare revenge for the win. Karl, han owner bare alle lige nu. Jeg skulle pleje at være fucking dårligt. Så det forstår jeg ikke. Satan da. Der var lige en bitte missil. Vil en bedre lort? Hvordan fanden du har fucking stjålet mit class, mand. Ad. Simon, der var lige en bedre lort. Simon, der var lige en bedre. Johan, jeg har lavet små pøller. Ikke for noget med no-scope af hele tiden, spørger bare lige. Jeg gør ikke igen. Jeg quickscoper, siger jeg. En no-scope på et tidspunkt, hvor du sagde, altså der hvor vi godt måtte. Fordi jeg kan ikke have no-scope, så dør Johans no-scope. Ej, så her kan jeg no-scoper ikke. Nej, jeg sagde ikke du no-scope, jeg når bare dør, før jeg når sådan quickscope på dig. Så bare, det er lidt underligt. Ej, Karl. Nå, jeg tænker bare lige, hvordan... Karl, han er UAV, man. Fuck ham. Du kan bede ham, hvor vi er. Og så kommer jeg lige jumpe lige ned i face på mig, hvordan vi skal der. Jeg er blevet lidt bedre til quickscope, jeg ved ikke rigtig hvorfor. Au, helvede. Det vil jeg godt lide. Der var 2 kills. Der overhældede lige Johan lidt. Det er jeg glad for. Der var lige en battle. Let's battle. Hop. Okay. Der var lige en battle. Fraps er dårligt. Banicam, yes. Der var en lille battle der, du. Han lugter lidt af battle. Ja, nu skulle jeg videre bruge wallhacker, hvis du kom. Hvorfor kan der ikke dø, Johan? Så fik skud, bitch. Det må jeg godt Simon. Og så kommer jeg jo hen, det er typisk. Det er lort. Det er typisk. Det er lort. Men du er en bedt lort, du er. Kan vi ikke tage killcam? Jeg sagde, du var en lort til. Jo, det kan jeg godt. Jeps. Du fucking no-scope. Det var sgu da ikke no-scope, det var din fuck.